En typisk dag vil i hvert fald indebære, at vi går en tur ud og nyder naturen, fordi det er lige noget, som Ruth holder rigtig meget af. Jeg hedder Line Bøhlund Bock. Jeg er sygeplejerske, og jeg kommer her hos Ruth. Ruth har sådan en rigtig fin gammel højskolesangbog, fra hun var på efterskole. Og der har Ruth broderet sådan en rigtig fin kan man sige, indbinding til den her højskolesangbog. Så synger vi lidt i den. Jeg hedder Anja Heiring, og jeg er datter til min dejlige mor Ruth, der bor her på plejehjemmet i Otterup. Og der har hun boet siden 2018. Jeg måtte erkende på et tidspunkt, at jeg bor pænt langt væk fra min mor. Jeg bor i Herning, og om lidt så bor jeg faktisk i Søndervig, så det er sådan en rimelig lang vej og meget tid, jeg skal bruge, hvilket jeg også gør med glæde. Men min ambition om at tage over besøge min mor, det var jo faktisk at være her i hvert fald minimum 2 gange om ugen. Og det er urealistisk for mig. Så jeg gik og tænkte længe over, hvad jeg skulle gøre. Og så stødte jeg på Cares Care og tog kontakt til Cares Care og fik en rigtig god snak med Lone. I de rammer, der er i vores sundhedsvæsen i dag, der er der ikke meget elastik i forhold til at kunne tillade sig at gøre noget ekstra. Og derfor så holder jeg også rigtig meget af arbejdet i Cares Care, fordi det netop foregår der, kan man sige, hvor mit sædvanlige arbejde det ligesom stopper. Så jeg får lov til at komme ud over og give noget mere, både af mig, men også give noget mere til et menneske, der har brug for det. Og det føles rigtig rart. Jeg tror måske i virkeligheden, det føles som det, jeg ønskede, da jeg i sin tid gerne ville være sygeplejerske. Fordi det er jo selvfølgelig et arbejde, men det er også en livsstil, eller en følelse af, at det er noget ud over bare at få sin lønseddel en gang om måneden, men man får rigtig meget godt igen. Og det synes jeg får ved at arbejde i Cares Care.